Så er det tid til Svane og Mühlenberg, vores ugentlige politiske magasin. Og lad os kaste os ud i det. Vi har en god historie på forsiden i dag. Ja. Den hedder Vilhelmsen løber fra sit eget forslag. Det er et flertal, der har været ved at manifestere sig udenom regeringen for at ændre i den dimensioneringsplan, som det hedder. Men det er der, hvor uddannelsesminister Sofie Carsten Nielsen har skåret ned på uddannelsespladserne rundt om på universiteterne. Men SF's Annette Vilhelmsen, som har været en af dem, der har presset hårdt på i den her sag, hun er stået af flertallet. Flertallet siger, at hun er, de andre partier siger, at hun er løbet fra det. Selv siger hun, at hun sådan set har fået noget, fordi hun har fået 50 ekstra pladser. Det er sådan en sag, som der ligger en masse politiske lag i den. Og det er også sådan nogle sager, som vi vil komme til at se rigtig mange af i det kommende år, fordi vi er i gang med et valgår. Vi så lige lidt med underholdningsorkestret. Det skal vi ikke trætte jer mere med. Den er afsluttet. Men det her er en sag, hvor der er mange interesser. Hvis vi tager de helt lokale først. Annette Vilhelmsen vil gerne sikre flere studiepladser til STU. Ligesom nogen, der er valgt i Nordjylland, godt vil sikre til Aalborg. Og hun er samtidig, der er ret stort pres på SF her på Fyn, fordi de får nok kun et mandat næste gang, og de er to til at kæmpe om pladsen. Det er det ene pres, der er. Ja, og så er hun selvfølgelig også bare grundlæggende presset på substansen i sagen. Hun er uddannelsesordfører, og regeringen har så et problem med uddannelsesminister, primært uddannelsesminister Sofie Carsten Nielsen, som er radikal, har så et problem med at få sine sager igennem i øjeblikket. Vi så en måling for nylig, hvor hun var den mindst troværdige minister, og overhovedet den, der klarer sig dårligst på ministerlisten. Og det er jo ikke godt, det er et kerneområde for de radikale, og SF og Annette Vilhelmsen, som jo faktisk har arbejdet i uddannelsessektoren, inden hun blev politiker. Ja. De er jo sådan set enige om mange af de her ting, men det er meget svært at få uddannelsespolitikken landet. Universiteterne er meget stærke på det område, har skabt problemer for uddannelser, så det er ikke nogen nemt håndterbart sagskompleks for hverken Vilhelmsen selv eller for uddannelsesministeren, altså ikke ligefrem en vindersag for Rød Blok. Nej, men så er det vel også en, det hører man i hvert fald fra flere steder, det skriver vores dygtige kolleger også i dagens avis, at ordførerne har ikke følt sig sådan særlig velorienteret, og det er også det, du peger på, Sofie Carsten Nielsen, ser ikke ud til at være så sikkert et kort på ministerstolen, som man kunne have forventet. Hun er jo en af dem, som Margrethe Vestager havde meget stor tillid til, gjorde hende til gruppeformand og til formand for Finansudvalget. Hun har måske i denne sag ikke lavet det bedste politiske håndværk. Desuden, så går vi tilbage til SF. Fordi SF har jo ikke nogen særskilt interesse i at deltage i et flertal udenom regeringen. SF har en interesse i at presse noget igennem. Men når man går til det skridt, der hedder at etablere et flertal, altså gå med de borgerlige, det vil jo gerne det her, det er klart. Nederlag til regeringen, altså, så behøver de ikke åbne flere lover i deres julekalender, vel? Men SF, hvis de skal ind og gøre det, så vil de gå ind på dagpengene, der tror jeg, vi vil have set. Hvis de kunne se et flertal udenom regeringen, så havde de bidt til. Det her område er ikke nær så profileret. Og derfor kommer Annette Vilhelmsen til at hænge lidt for pjusket, må vi sige. Det er ikke hendes dag. Nej, det er heller ikke regeringens dag. Det er, altså, det er en sag, som du er inde på, har utroligt mange lag. Det er både det substantielle politiske kampen på universiteterne for flere studiepladser og en regional eller lokal plan, som en lokalt valgt fysisk valgt politiker gerne vil kæmpe for noget, og så er det internt en sag, som igen viser, og det kommer vi nok til at sige mange gange her, altså vi er meget tæt på det her valg, og det vil sige, alt går op i, ja lad os bare sige det ærligt, hat og briller på Christiansborg fra nu af og frem til det her valg. Alt ender med rød blok mod blå blok, og hvis man kan skabe problemer for de andre, så er det handler om. Det er ikke fordi, de er onde eller dumme eller noget. Det er bare fordi, det er politiks energi. Det er den energi, der driver det. Altså, det er jo ikke, de skal jo vælges altså pokker igen næste gang. Og det bliver de altså kun, hvis de formår at være synlige, og nogle gange går det galt. Det gjorde det her. Ja. En anden sag, som som er stor og bliver større, det er sagen om flygtninge fra Eritrea. Jeg synes, vi skal starte med at sige, at vi ved ikke, hvor den lander.
det er en af de sager, hvor nogen allerede nu vil sige både tamilsager og rigsretssager og sådan noget. Lad os holde os der, hvor vi siger, der er noget, der lugter. Men hvad det lugter af, det ved vi ikke endnu. Hvis vi lige skal give, altså sagen handler om, at Udlændingsstyrelsen har sendt nogle folk afsted til Eritrea for at finde ud af, hvad forholdene er der. De laver en rapport på baggrund af den såkaldte fact-finding mission, som man laver for, det gør man tit i forskellige lande, for at være i forholdene, kan vi sende folk retur, eller skal vi tage imod, er det så skidt til dernede, så vi er nødt til at tage imod flygtninge, der kommer. De kommer hjem, laver en rapport, den bliver flået i små stykker. De eksperter, der har udtalt sig til dem, de trækker deres ord, og resten er jo anonyme kilder, og det ved vi jo fra vores del, der handler på ordet, og det er tit noget, der bliver sået tvivl om. Rapporten hænger altså i laser. Det her handler jo ikke om Eritrea eller forhold mellem Danmark og Eritrea. Det handler om, at regeringen vil undgå, at man skal tage imod flere asylansøgere. Det er, og spørgsmålet er, om den her rapport har været så venlig over for styret i Eritrea, over for forholdet i Eritrea, og hvad man siger, tegnet et mere lyserødt billede af forholdet i Eritrea, end forholdet rent faktisk er, fordi man har været under et politisk pres. Det er mistanken. Det er mistanken, ja. Og det er da bare vigtigt at sige i øjeblikket, fordi det her bliver jo gjort til, som du var inde på før, at hvis. Vi aner det ikke, der er ikke fundet nogen rygende pistol, og derfor skal vi ikke sidde her og sige, hvis nu, så kommer det til at betyde sådan og sådan. Nej. Vi ender det ikke. Men der, hvor det ligesom blusser op på Christiansborg og omegn, er jo, at det her, det er simpelthen, det er jo krudt. Man sidder på en krudtønde, og alle har en interesse i, at den bliver, at der sker noget med den her sag. De borgerlige, oppositionen, har jo en interesse i, at jo længere det her kører, jo, altså de skal bare sidde stille og nyde det, det skaber problemer for regeringen og for ikke mindst justitsminister Mette Frederiksen. Jo, men så der er jo også det, der er jo den ting, at netop de to af de tre embedsmænd, de har protesteret mod rapporten, dem der har været med til at lave den. Og det får det jo virkelig til at lugte. Det her er jo ligesom underholdningsorkester, hvor vi taler om armslængde, det er det samme her. Det her ligger over i Udlændingsstyrelsen. Udlændingsstyrelsen skal være uden for politisk indflydelse, de skal kunne lave de her rapporter. Og det er selvfølgelig bemærkelsesværdigt, at Danmark som det eneste land finder, at forholdene i Eritrea faktisk er rigtig gode at vende hjem til, mens alle andre lande når frem til det modsatte synspunkt. Lige nu bliver det undersøgt over Udlændingsstyrelsen. Men som du fuldstændig rigtigt siger, så er det jo sagen. Det er jo sagen om rapporten. Det andet, det er hele det politiske efterspil. Og det, der jo gør det ekstra alvorligt for regeringen, og det er jo, at det jo ikke bare er noget, de vil have blå blok imod, så de vil jo allerhøjeste grad også have deres eget parlamentariske grundlag, og langt ind i både socialdemokrater og radikale, kan man jo virkelig ikke lide, hvis der er blevet fiflet med noget her. Den lille sidefinde her, at det her også handler meget om Mette Frederiksens position, som kronprinsesse, hun er blevet blev sendt over i Justitsministeriet for at rydde op derover og spørgsmålet, hvor meget hun har i givet fald for hængende på sig af snavs. Vi ser jo hende gå og sige, jeg har ikke haft noget med det her at gøre. Jeg har hverken bestilt rapporten, lavet den, læst den eller noget som helst. Hun har ikke haft noget med det at gøre. Men alligevel, så er politiet... Den er jo også lavet under Karen Hækkerup, som nu sidder over i Landbrug og Fødevare. Det er en sag, som vi skal følge. Politik er jo en disciplin uden facitlister, og konsekvenserne er umulige at forudsige. Vi kan i hvert fald roligt sige, at den her sag ikke er slut. Nej, den er ikke slut. Og vi ved heller ikke overhovedet, om det er en sag. Nej. Det er jo sådan i det spændende, hvor vi siger, at den forholder sig. Og alligevel sidder vi så her og taler om det, fordi at det er fuldt. Jeg synes også, der er nogle ting i den, som gør, at det i hvert fald skal undersøges. Lidt som vi talte med Skattesagskommissionen. Altså hvis vi vil holde det her demokrati rent, som nu salig Erling Olsen sagde, så han sagde, at det var smutspressen, der gjorde det. Jeg vil så udvide hans udtryk og sige, at det er altså også pressen, der er med til at gøre det, og her er det nok især vores kolleger. Pressen på både den smussede og den, der så er det modsatte af det, hvis der findes sådan en. Nå, du lavede et interview. Ja. I avisen i søndags, som udover at det var
fremragende læsning, naturligvis, så var det jo med Christian Jensen, Venstres næstformand, som jo sagde mange interessante ting i det der. Og lad os bare hæfte os ved den første ting, at jeg kunne, og nu har vi jo dig, du har siddet med ham. Mm. Han siger til dig, at ham og Lars Løkke Rasmussen, de har sådan set ikke særlig meget, man siger, tilfældigt, i hvert fald ikke socialt. De, som man siger, hvis Lars skulle drikke øl med en sen aften, så var det ikke mig. Hvis jeg skulle drikke øl med en sen aften, så var det ikke Lars. Mm. De sætter sig selv på sådan en makkerskab, der tager rundt og fortæller venstrefolk om, hvor godt det kører i Venstre. Og alligevel erkender han jo fuldstændig åben over for dig, at, mm. at det er altså ikke fordi, at de har en venskabelig relation. Hvorfor er det vigtigt? Det er vigtigt, fordi altså, vi har talt meget om de her to mænd, som hvor den ene var ved at miste posten, den anden var lige ved at kunne have væltet ham, ikke? Og vi hører, at det går vældig godt i Venstre. Så da jeg, og det her det er lavet før bogen om Lars Løkke kommer frem, det er et interview, som jeg spørger, det er et stykke tid siden, jeg spurgte Christian Jensen. Det var efter hele balladen i sommer, det var her i efteråret, jeg sagde, at jeg vil gerne lave et stort interview med dig. Og også, hvor jeg fortæller, hvem du er, hvor du kommer fra, og hvad du runder. Bøvling, kan vi sige. Han kommer fra Bøvling. Ja. Og det gjorde jeg, og selvfølgelig kommer også ind på Lars Løkke. Og hvor han siger, at det er omkring 2010, da han bliver fjernet som skatteminister og gjort til gruppeformand. Der skrev vi jo meget om. Det var sådan, vi skrev første gang om det dårlige forhold mellem dem og forskellene tilbage, da Løkke havde sin første bilagssag. Da Løkke sig selv blev statsminister, så fjernede han Christian Jensen. Christian Jensen siger, at det er han sådan set meget glad for at blive gruppeformand. Men han siger også, at de har, hvis man siger om deres forhold, så har de ikke noget forhold. Normalt så plejer vi jo og meget ofte opleve politikere, som selvom vi ved positivt, at de ikke har nogen som helst god relation, eller dårlig, og kemien er dårlig. Og så siger de, ja, men vi er gode venner, og vi arbejder så tæt sammen, og det ene og andet. Ja. Her er faktisk en mand, som før et folketingsvalg nærmest kan være med til at forstærke oplevelsen af, at der er problemer i Venstre, ved at være så ærlig, som vi må formode, han er her, og sige, jamen vi har ikke, altså det han siger er jo, vi har ikke noget til fælles, det er rent fornuftsægteskab, vi har gang. Det er ikke kærlighed. Det er fornuft, og så er der den anden ting af det, at Christian Jensen har, og det synes jeg også, man har kunne se i den måde, han har ageret i løbet af foråret, det bliver forstærket interviewet, han har jo også en interesse i at vise, hvem han er, og også vise, at han er meget anderledes end Lars Løkke Rasmussen. Og man kan sige, at Lars Løkke har jo ikke fået sin kritik på det politiske indhold. Venstrefolkene har jo ikke noget imod hans politik, tværtimod, men de har vældig meget imod hans livsførsel. Og her er Christian Jensen, altså når de er ude til et møde, så bliver Løkke kørt afsted i en bil, som Venstre har betalt for, mens Christian Jensen tager toget hjem for, når man er folketingsmedlem, så har man et togkort. Det er hele tiden, at Christian Jensen er en anden end Lars Løkke. Og det er det, han siger med det her. På den anden side, så siger han jo også det, at, som også er i politik, selvom jeg vil også gerne se fløjene i Venstre og alt det der. Men man må også bare sige, man kan godt arbejde tæt sammen i politik, uden at være personlige venner. Altså, meget mindre end kærlighed kan godt gøre det i politik. Men det er en ærlighed, vi ikke bare at se, at man på den måde ligesom udstiller, og han optræder med, hvor lidt de egentlig har. Jeg lagde ham ikke i benlås eller noget. Du pressede ham ikke, du havde ikke at bevæge. Nej, det var meget. Han har øvet også i et andet interview her i den her uge, at sige, at han gerne vil være statsminister. Det også er det, der mange politikere gerne vil. Forskellen til dem og Christian Jensen er, at det faktisk måske kan lade sig gøre for Christian Jensen, fordi han sidder i en position, hvor han måske kan gå hen og blive formand. Men det er også meget, man kan sige, unormalt opførsel, og vi går ud og markerer, at man faktisk gerne vil have det job, som ens formand kandiderer til. Det er fordi, vi er herinde nogle signaler, for man kan sige, hvis man er næstformand i Venstre, så er det meget, så er det ikke unormalt, at man derefter bliver formand. Det er der faktisk flere, der har gjort. Når man er formand for Venstre, så vil man gerne være statsminister. Så det er noget af det her, det han siger, altså ordene, er sådan set gode nok og logiske nok. Det er bare, det er signalerne i dem, ikke? Det er, at han... Han er fremme på banen, vi ser, og vi har nu fået sat to streger under. Christian Jensen er tilbage som spiller. I foråret var han Mulius,
så var han ham, der var en bangebuks. Nu er han i egne ord kommet tilbage som og han som har, en aktiv og han har ikke tænkt sig at give op. Nej. Hvis det var det, der var nogen, der havde troet eller håbet eller frygtet. Mm. Det har han i hvert fald ikke. Jeg synes, det er en enormt interessant strategi, at han kører. Og nogen vil sige, at det var dog fantastisk en ærlig politiker, der siger de ting, som de er. Andre vil sige, hvad har han gang i? Altså, hvad er det, han forsøger at gøre? Man kan i hvert fald sige, at han er på vej til at, som at begynde, at spille sig lidt tilbage på banen, hvor vi var mange, herunder mig selv, som sagde, at det, han havde gjort der den 3. juni, da det ikke lykkedes, og han alligevel ikke ville tage og vælte Lars Løkke, det gjorde ham til helt med statsgaranti aldrig nogensinde til næste formand. Det kan godt være, at jeg kommer til at æde de ord igen. Nå, vi skal lige smutte omkring, fordi ude i det lokale, det kan godt være, det er 12 måneder, eller 13 måneder siden, vi havde kommunalvalg, men der sker det ting og sager ude i det kommunale på Langeland. Politisk drama fortæller vi om på forsiden af Fyns Amtsavis i dag, og det er altså interessant. Politisk drama, det er Socialdemokraterne, er simpelthen blevet smidt på borden af Venstre. Samarbejdsklimaet i kommunalbestyrelsen i den lille kommune er simpelthen så ringe, så Venstreborgmesteren har sagt, ud med jer, vi havde ikke lavet en aftale, men nu... Så går han sammen med Gitter fra Borgerlisten, tidligere borgmester. Og borgmester Bjarne Nielsens vel absolut største konkurrent. Det er ikke hverdagskost. Vi har jo set det på konstitueringsnetterne dagen efter og ugerne efter et kommunalvalg, at der sker der sjove ting. Sidst var det Nyborg, forgang igen, hvor det kan det minde. Det her, at det sker over et år efter, det er en nyskabelse. Det kan man så roligt sige. Og jeg var sammen med nogle forleden af, som åbenbart ikke kender noget til Fyn, for de sagde, der sker jo ingen skid på Fyn. Og inklusiv Langeland, øerne. Og der kan man bare sige, der sker simpelthen så meget spændende, og det er fantastisk med det politiske liv her, at det er spændende og interessant. Ja. Og vores fynske folketingsmedlemmer, de begår også masser af spændende ting. Det må man sige. Så der er nok at lave Svane og Mynberg, så skal vi ikke gøre det igen om nogen tid? Det gør vi. Tak for det.